Hey venner! I dag skal jeg hen på Burger King, fordi at jeg har set, at de har fået loaded fries, jalapeno loaded fries. Så det tænker jeg lige, at jeg skulle ind og taste selvfølgelig. Og her ser I mig, der står og spiller lidt sej på kamera, venter på at komme op ad rulletrapperne. Lad os gå ind og bestille den. Det var meget nemt, det var det første på skærmen. Eller jeg var faktisk lidt forvirret om, hvor det var. Nå, der var det. Så det er faktisk lige til. Det er bare mig, der ikke kan finde ud af det. Og jeg fik 591, så der er ikke andet end at vente på, at de er klar. Det gik meget hurtigt. Og der kan I se, hvor begejstret jeg er. Jeg havde glædet mig så meget til at prøve den. Jeg savner dem helt. Og jeg kiggede lidt rundt. Jeg havde faktisk hele etagen for mig selv, så jeg ved ikke, hvorfor jeg kiggede rundt. Men jeg fandt min plads. Og så var det faktisk bare med at åbne og se, hvordan det så ud. Og jeg elsker jo jalapenos og loaded fries, så det var bare den bedste kombi. Og det var lidt svært at få fedt på de der pomfritter der med den gaffel der. Men lad os smage. Haps. Pomfritterne var virkelig sprøde, og sovsen var sådan, det var bare den perfekte smag og konsistens af det hele. Og så nogle friske jalapenos. Jeg var helt glad efter at have smagt dem. Så blev jeg færdig, og de var seriøst så gode. Dem kunne jeg sagtens finde på at spise igen. Jeg tømte den bakke der. Og jeg er jo også en af de typer, der rydder op efter mig selv, fordi save the planet and everything. Det var super lækkert, så det kunne jeg sagtens finde på at tage tilbage til Burger King og få igen. Tak fordi I så med. Hej hej!